Jeg vidste det. Vyrsten. Det er så meget heldigt det her. Voldsomt. Vi lægger den inde som privat. Ja, tættere på. Tættere på. Jeg er lige blevet færdig. Er der du på den? Lad os høre, der kommer med. Her ser vi Schwitz Pensionat. I stedet for mig. Det var det. Nej, det er BMW'en, eller? Det er smukt, det der. Men jeg slog den. Hallo? Har du været på skovtur? Jeg var inde og I kører bare haft lidt som om vi skulle nå i uge. Så jeg tænkte, vi kan købe stien og køre parallelt med vejen. Ja. Jeg tænkte bare, vi skal nok få lov til. Hvad er I bange for? Vi har sgu da set små tidsmænd før.
Så er vi på Bloksbjerg, og det blæser af helvede til, og det er tåge, og det er koldt, men hold kæft, hvor vi nyder det. Og der han holder et damplokomotiv i togen. Og det er ikke Jens Lorentzen. Tror du, kaptajnen kommer op? Jeg tror ikke, han er sådan en fighter, som vi er. Tror jeg ikke. Jeg tror bare, skælder ud dernede og suger på sig selv og cykle. Jeg tror, han blev sat ned ved bageren. Der synes jeg ligesom, at kadencen er faldt. Der er han opdaget bageren. Er det her sundt? Tror du på, at det er sundt? Det er den nye livsstil, Johan. Forskellige ting at undgå. Undgå uvending, undgå træningsveje, undgå ikke brugsveje. Den pipper jo. Og viser næste gang. Hvor I to samme frisør, og jeg kan se, det er samme hårfarve, vi har fået. Det skal godt være. Der ligger lige en pind her. Der er en sten. Ikke så hurtigt, men naturen er fandme med dejlig. Hvad siger skovtrollen? Men herinde af. Det er også godt. Ej, det er vist bare en stor vaniljekrans. Det ser bare noget. De der prikker der i ansigtet. Skønt. Men vi er nødt til at filme jer. Det er korrekt. Ja, så ja. Nej, nekrose.
Jeg skal ikke spise til mad. Jo. Der er meget mad der. Det er salat. Salat og kød, og så skal du bare springe alt andet over, Flemming. Det vil sige, at jeg er forbi, Du er ikke klædt om? Ja, jeg står sgu da ikke i Adam-kostyme. Nu blev der sagt landvej, det vidste jeg var løgn. Så I kører i skoven jo. Nej, ikke. Dejlig restitutionstur. Ja. Du starter stille og roligt. Gik så 2 kilometer lige op i himlen. Det var træneren, der lige syntes, at vi kunne det op. Så må vi gøre det. Træner ikke, hvad de har været, men vi må jo nøjes med det, vi kan få. Ja, nu skal vi så have ham på licenskursus, når vi kommer hjem. Det koster nok cykelklubben 60-70.000 eller sådan noget. Så har Nikolaj Glalle det ud. Det er dejligt. Tak i går. Ja. Så du har lige en kommentar til den rute her, til den stigning. Det må da også rolig tur, den kan det godt tage at stikke skråt op. Lige til at få en dårlig pik af at køre her. Kaptajnen har intet tilbage. Indsæt. Intet. Nu er slam. Nu er slam i en pose.
skal hjem. Så går det hjemad. Efter en rigtig kanonfed tur. Søren, kan du så ikke godt få lavet en telefon fra ham, eller gøre et eller andet? Jo, det, Bare slå skien i den, det er bedre. det er 3 år siden, jeg... Billeder, der ikke tåler at blive offentliggjort på internettet. Så læg det derude. Jamen, jeg skal lige skrive en besked til min kone. Har du en kone? Ja, hun har lige skrevet det, så hun har ikke skrevet, at hun har taget børnene med endnu. Nå, Men det kan være, du er heldig, om det kommer. der står et eller andet med boller her, kan jeg se. Nå, de friskbagte boller, okay. Okay, nå. Satans.